For at kunne gøre plads til sådan en flæse her, så efter jeg har strikket min rib, så strikket en omgang ret, og så strikket en omgang vrang. Og når jeg så skal strikke maske op til flæse, så strikker jeg op i vrangmaskerne her. Og fordi jeg strikker jacquard-strik rundt her med mønster, hvor jeg strikker sådan en lille jordbærmønster, så er jeg nødt til at have flere masker her, end på resten af strømpen. For jeg vil gerne bibeholde, den samme maskestørrelse. Man kunne nemlig også gå op i pind, men jeg kan godt lide, at det er den samme maskestørrelse. Så selvom det bliver lidt mere fast, så vælger jeg bare at tage lidt masker jævnt fordelt ud. Og til den her sok her præcis, der har jeg taget 10 masker mere ud. Jeg har 60 masker på omgangen, og jeg har taget ud til 70 masker, og det passer bare rigtig, rigtig fint til det her mønster. Det er sådan lidt noget, man må prøve sig frem til i de fleste opskrifter, så vil der selvfølgelig stå, hvad man skal tage ud til. Men her der har jeg bare strikket efter en basis strømpeopskrift. Jeg har tilføjet en rillekant, fordi jeg gerne vil strikke en flæse på. Så har jeg fundet et fint mønster. Det har jeg faktisk fundet på Instagram. Og så har jeg bare lige tegnet det op og strikker efter det. Jeg har så lavet mig inspirere. Der var noget mere grønt og sådan lidt, og jordbær passer måske ikke helt mere. Sådan nogenlunde fuldt et diagram, som jeg har set på Instagram. Og så når jeg kommer herned, når jeg er færdig med min jordbær, så tager jeg 10 masker ind igen. I kan faktisk se lige her, der har jeg en indtagning. Jeg tager ikke ind på den første omgang efter jordbærne, hvor jeg strikker gravid. Jeg tager ind på den næste omgang, for hvis jeg tog ind på den første omgang, så er det gået over jordbær. Og herop der har jeg først taget ud. Jeg har strikket 2 omgange med hvid, og så har jeg taget ud på den tredje omgang, og så er jeg gået i gang med at strikke mønster. Så er jeg bare klar til at fortsætte med min strømpe igen. Jeg har strikket sådan en timeglashal. Den der også bliver kaldt fish kiss lip, og den bliver kaldt boomeranghal. Kært barn har rigtig mange navne. Og I kan se, den passer ikke helt på min strømpeblokker. Det er fordi min strømpeblokker her, den er til størrelse 38, og jeg har strikket til en 37 fod. Det her, det er nemlig en gave. Til de nysgerrige, så har jeg strikket i lang garn. Og deres strømpegarn, det hedder Javol. Og her der har jeg strikket den turkis her. Den har det her farvenummer her. Og jeg har ladet mig fortælle, at det er det lange nummer, der er farvenummer ved lang garn. Så jeg har det her, og den hvide, det er denne her farve her. Det er også for lang. Her kunne man jo sagtens bruge en rest. Jeg synes langgarn Javol og Aveta Classic fra Filgulana og Regias almindelige strømpegarn, dem kan man sådan godt mixmatche ret meget. Så skal jeg finde den røde her, hvad farvenummer den har. Røp, her. Der har vi farvenummeret på den røde til alle jer, der var lidt nysgerrige på, hvad farve det er, jeg har brugt.